Så hej, godmorgen alle sammen. Det er lørdag i dag. Velkommen til vloggen. Jeg vil hoppe i bad nu. Så skal vi til fødselsdag her om halvandet times tid. Jeg er ikke træt. Jeg var ude klokken 6. Kom i seng klokken, tror jeg faldt i søvn. Klokken halv to, et, halv to. Og var ude klokken 6, så kunne jeg ikke sove mere. Men nu er jeg hoppe i bad i hvert fald. Nu har jeg bare sat mig ned på det der våde sæde der, fordi jeg kunne simpelthen ikke stå op og cykle og vlogge på samme tidspunkt. Så for vloggens skyld, så får jeg våd røv nu. Det er ikke trængt igennem en underhakker endnu. Vi kom hjem fra fødselsdag. Jeg fik ikke vlogget rigtig noget derfra, andet end hønsene, de har i haven. Vi har været til fødselsdag, vi kom hjem. Freja, hun sov til middag først, da vi kørte i bussen. Men det var fint nok, fik hun lige en skraver der på en time. Jeg er på vej ned til kiosken lige nu, fordi skal lige have købt nogle ting til aftensmaden. Nogle kartofler, nogle bagekartofler og hvad fanden det hedder, også nogle ting. Så nogle kæmpe kartofler skal jeg have købt. Og noget kød. Men ja, det er lige på vej ned nu, mens min mor hun ser til Freja. Og forresten, jeg kunne se, at der var mange af jer, der havde svaret på videoen fra i går, der spurgte, hvor længe I havde set med på vloggen. Og jeg vil egentlig gerne lige høre, fordi det glemte jeg lidt at spørge om, og det synes jeg var lidt spændende, nu har jeg læst alle kommentarerne her nu. Det var, hvordan I havde fundet videoen, eller fundet min kanal, min vlogkanal. Fordi jeg ved godt, på en eller anden mærkelig måde, så er den relateret til min Spørg Kasper-kanal. Selvom de to kanaler er vidt forskellige ting, altså sådan vidt forskellige materiale. Det er kun mit ansigt, der egentlig er ude til det samme. Altså det, jeg fatter ikke hvorfor, men det må være noget med, at folk, der ser Spørg Kasper, ser min Kasper Harding, min vlogkanal her. Det må være noget med det. Men for jeg tænker ikke, at YouTube de går ind og kigger, hey, det er den samme person, det er det samme ansigt. Det vil i hvert fald være rimelig meget nøjere, hvis de gør det. I må godt lige prøve at skrive, hvordan at, I fandt min YouTube-kanal. Det synes jeg egentlig er meget spændende. Så ja, hvis I kan huske det, må I gerne skrive en kommentar på, hvordan I fandt kanalen. Men jeg vil komme ind og så lige få handlet de forskellige provianter til aftensmaden, som vi skal bruge. Så ja, jeg vender tilbage lige om lidt igen. Shit, mand, der er. Vi ses lige om lidt. Så skal vi bare hjem igen. Så lad os komme det. Oh, fuck, mand. Klokken den er lige nu 22 eller andet. Efter jeg puttede Freja, så gik jeg lige hen og lagde mig. Bare lige fordi, hvis hun så ikke sov helt eller vågnede, så kunne jeg gå ind til hende, så faldt jeg fucking selv i søvn herinde. Så jeg er først lige vågnet nu. Andet mit tøj på, så jeg bare sådan, jeg har sådan en koren fornemmelse i hele kroppen. Men jeg skal redigere den vlog her, fordi jeg kan ikke nå at gøre det i morgen, når jeg har Freja. Jeg ved ikke, jeg har ikke filmet så meget i dag, men sådan er det i dag. Jeg er glad for, at I så med alligevel. Husk lige at kommentere dernede med det, jeg snakkede om tidligere med, hvordan I fik at vide, at den her kanal ledede, hvordan I fandt den. Hvis I kan huske det selvfølgelig. I behøver sikkert skrive, hvis I ikke kan huske det. Men det kunne i hvert fald være rart. Jeg vil smutte i, jeg vil lige redigere, så vil jeg smutte i seng i dag. Kan I lide den her stil med den åbne skjort? Det, jeg synes selv, det er sådan okay. Grimt. Vi ses i morgen. Tak fordi I så med. Ja. Hej hej.